Så er der lige et billede af, at temperaturen er stort set lige 0. Var det som ekstra evidens, så det ikke har brændt den andre endnu? Støvet beviser, at det er lang tid siden, den har været ude at køre. Lidt joker. Ja. Wow. Ja. Halleluja. Så er der også lys på. Uden joker. Og som du kan se på nummerpladen, så kan den nå at overtages med syn. Den er synet og godkendt med de ombygninger, den er. Det er, hvad der står på speedometeret. Der skal du lige lægge 20.000 til. Det er, hvad den har kørt fra ny. Går vi lige herned og kigger.